Nu skal vi lære, hvordan vi får sko på. Denne mand har nemlig ingen sko på. Vi skal lære det med en klassisk snøresko, hvilket for mange kan være meget svært at håndtere. Når du skal have sko på, er det en god idé at sætte dig ned. Du kan f.eks. sætte dig på denne stol. Det er en god idé at sætte skoene ned på jorden, før du tager dem på. Og så kan du åbne dem lidt. Du skal stikke fødderne ned i skoene nu. Du starter med den venstre. Godt på. Og derefter den højre. Sådan. Og nu skal vi så til at lære at snøre. Starter med den venstre fod. Du tager snørebåndene, binder en knude, laver en sløjfe, og så er du snøret. Tager det lige en gang mere med den anden fod. Du binder en knude, laver en lykke, fører om, og så har du bundet dine snøresko. Du er nu klar til at gå ud i verden med dine snøresko på.